Hej, og velkommen til Nørgaards Teater, som er byens børneteater. Jeg hedder Mira, og jeg arbejder her på teateret. I dag spiller der en forestilling, der hedder Pyjamas. Vi er byens børneteater, og vi ligger i samme hus som Teater Momentum og den finske opera nede ved Munkemose. Lidt skjult om på bagsiden, men heldigvis er det sådan, at de publikum, der har været før, de husker, hvor vi er. Forestillingen arbejder ikke kun på gulvet, men arbejder på væggen. Så på den måde er universet også vendt lidt på hovedet, ligesom det også kan være i børns fantasi. At man lige pludselig kan gå på væggen, og man lige pludselig kan hoppe meget højt. Og på den måde, at virkeligheden er lidt forskruet, som den jo også er i børns fantasi. Og så på den måde forsøger vi ligesom at skabe mange af de billeder, som mange børn måske også går og har. Mm. Og det er egentlig bare at sige, at det er fedt, at man skal bare blive ved med at drømme og forestille sig nogle vilde ting, og se, hvis man kan det. Den sidste scene i forestillingen hedder Everything is possible, og det betyder bare, at alt er muligt. Så bare man tænker, at det er muligt, så kan man finde en vej og gøre det. Ven. Hej, ven. Hvor er vi henne? Sparrowdance er et kompagni, som fokuserer meget på vertikal dans, som altså ikke er dans på gulvet, men op på en væg, hvor man har en sådan klatresele på og hænger i et reb. Så man kan ligesom, det ligner ligesom for eksempel, at man står på gulvet, men man står op ad en væg. Og det her er en børneforestilling, men kompagniet har også været op på sådan nogle, altså kirketårn og op på en mega høj silo, som faktisk er her i Odense, nede ved havnen. Det kræver, at man er stærk, må jeg sige, faktisk. Altså virkelig stærk. Man skal have nogle ordentlige mavemuskler. For lige det der med at stå ud af en væg,
Så det ligner, at man bare står helt fladt. Så ligger man ligesom sådan og bare spænder sin mave helt utrolig meget. Så man skal være stærk, man skal være modig, og man skal give sig hen. Det er virkelig en oplevelse også for dem, som er på scenen eller op på en silo, at opleve den her virkelighed, som lige er vendt på hovedet eller til siden. Rent specifikt for den her forestilling, der har udfordringerne været, at den ene af danserne lå i isolation i den første halvdel af den første øveuge, så der er blevet taget en del af prøvetiden, så der er kommet noget mere tryk på, hvad det angår. Det var sådan set ikke meningen, det var mig, der skulle have haft den her forestilling. Jeg skulle have produceret på et af de andre teatre, hvor der er en egen produktion, som jeg så er blevet taget fra, fordi den tekniker, der skulle have været på her, han ligger nu med corona. Og det er sådan... Det der med at overdrage det til nogle andre og skifte undervejs og noget, det giver ikke mening. Der ryger jeg simpelthen for mange timer med det. Fordi at al den tid, jeg sidder og bruger her i prøvesalen, gør jo, at jeg kan afvikle forestillingen, fordi jeg dermed lærer forestillingen at kende så intimt. Skal vi væk herfra? Det er vores spil. Vi kan gøre, hvad vi vil. Men hvad venter vi så på? Tirsdag klokken 10. Den 1. februar. Nå ja. Det hedder det ja. Også. Ja. Og hvor længe kører forestillingen? Den kommer til at spille hele februar måned. Vi spiller 2 uger her på Nørregårds Teater og 3 dage på Filuren i Aarhus. Og så spiller vi i København på Afuk Scene i slutningen af måned. Og vi glæder os så meget. Så man nu ligesom ser den her forestilling og får lyst til at ligesom selv at lege og prøve det her univers, hvor alt er vendt på hovedet og se, hvordan gravitationen ændrer sig, så vil der faktisk være en workshop efter den sidste forestilling i København. Så den 27. har man faktisk mulighed for selv at prøve det. Men jeg siger det igen, man skal være stærk.
og man skal være modig. Så hvis I er de to ting, så skal I bare komme. En arbejdsdag for mig, når vi spiller forestillinger, vil så sådan ud, at jeg møder ind halvanden time før forestillingen starter, noget i den retning. Og så starter jeg op for alt gearet og sikrer mig, at alle lamperne fungerer og rammer, hvor de skal. At projektoren rammer, hvor den skal, at det hele er indstillet korrekt. At der ikke er noget, der pludselig ikke længere virker, sådan som det gjorde i går. Og det lyder lidt banalt at sige, men det sker desværre oftere, end man godt kunne tænke sig. Oftest fordi, at... Så mange penge er der heller ikke i dansk kultur, så vi arbejder med det bedste udstyr, vi nogle gange har råd til. Men det er desværre ofte ret billigt udstyr, som kræver meget hands-on for altid at få et godt resultat ud af det. Så vil det være optagning og klargøring og sikre mig, at alting virker. Og de dage, hvor alting så bare spiller, så vil det være cirka en time, hvor man så går rundt og hummer og gør sig klar op i hovedet og varmer op sammen med danserne og klargør sig. Og snakke med foyer-personale og ting og sager, sikre sig, at alting er klar og få publikum ind i salen til tiden. Og så starte forestillingen, afvikle den. Eventuelt vil der være dage, hvor vi så har dobbelt forestillinger, så der vil være en kort pause imellem, og så er man på igen. Og det er jo en af de lidt sjove ting, at man sidder som tekniker og afvikler, og mange har en idé om, at det er et nemt arbejde. Men man er virkelig, virkelig på. Man er mentalt faktisk rigtig, rigtig træt, når man har kørt en forestilling. Ikke fysisk træt, men man er mentalt træt. Fordi at det, du sidder og laver, er lige så vigtigt som det, der foregår på scenen. Hvis der pludselig er en skuespiller, der begynder at tale i mørke, så ved alle folk godt, at du sov i timen. Og hvis der pludselig starter en lydeffekt for tidligt eller for sent, så opdager alle det også fuldstændig, ligesom hvis en skuespiller glemmer sin replik, eller der går cookie i en koreografi. Så på den led, der er det lige så hårdt. Og når man så er færdig, og det hele er færdigt og lukket og slukket, jamen så lukker man ned, og i det her tilfælde her i huset, jamen, gør rent og klargør til næste dag. Ja. Det kommer fra en idé om, hvad kunst kan, og hvad vil vi med det kunst, vi laver. Og det er egentlig at støtte ideen, at vi kan gøre mange ting. Vi skal ikke begrænse os selv. Vi skal lære drømmer. Vi kan lære børn, og børn altså kan så meget. De har uendelige muligheder. Og virkelig sådan tage fat i den der øjeblik i ens liv, hvor man leger, drømmer og kan ting.
at løbe videre med det. Så jeg tror, det er bare egentlig en kombination af at bruge det, vi kan som mennesker, især de superkræfter, vi har som børn, og så gå ind og tage det dans, akrobatik, det kunsten kan, det vi kan med vores tværkunstnerisk projekt, og sådan sige, det kan vi. Det kan måde. Måske også være en påmindelse til voksne om at genopdage deres fantasi, måske, og også at vi som voksne kan være alene. Det er bare ikke noget, vi tillader os så meget, men lige så snart, at vi er inde i nogle omgivelser, hvor vi kan give lidt slip, du ved. For eksempel her, hvis man hænger i et ræb. Jeg tror, alle voksne ville begynde at lege rundt, hvis de havde muligheden for at hænge her, for eksempel. Så på den måde ligesom også at være, at det er i os alle sammen. Det er ikke kun noget, børn gør. Det er i os alle sammen, og vil altid være det. Men det handler også om at holde det i live og udfordre det. Og det her kan lige så meget være en inspiration til os som voksne, fordi vi er også voksne performere på væggen, også at sige, det kan jeg også sagtens. Mm. Det er bare om at holde det ved lige, tror jeg. Ja. Yes. Forskninger, de kører. Hvilken følelse er det at være på så live, som du er? Det er et godt spørgsmål. Jeg synes jo, det er skønt. Det er derfor, jeg gør det. Det er bare rart, man er med til at skabe kunst, og ikke mindst, man er med til at give en forhåbentligvis super fed oplevelse til de publikummer, som man har set det, som kun oplever det den ene gang. Så selvom jeg sidder med en forestilling, jeg har set 100 gange, så også bare det at få lov til at opleve publikum, opleve den. Er i virkeligheden det, jeg synes er det mest givende i den her branche. Alle de oplevelser, vi får lov til at give til folk. Fra at få en idé til en forestilling og faktisk lave den, det tager kæmpe lang tid, fordi man skal, altså først så skal man få idéen, og så skal man vide lidt sådan, og hvordan vil jeg gøre det, som Esther gjorde med den her forestilling, så skulle hun jo ligesom finde på, at man skulle bruge alle mulige videoer, og det skal programmeres, og for at det skal kunne lade sig gøre, så er man jo nødt til at have nogle penge, og hvis man ikke har det, så er man nødt til at skrive en ansøgning, og så er man nødt til at få en bevilling på det, og så når man så har fået det, så står man jo egentlig bare med ligesom en scene og ingenting, så skal man ligesom starte med, okay, hvordan gør vi det her fysisk med vores kropper, og så bliver der ret meget leg, og man skal finde på forskellige ting og sager, for at prøve at beskrive den idé, som man har haft, og det skal lys på, og pludselig skal det publikum på. Og jeg vil også sige, at sådan en forestilling er faktisk ikke færdig, før publikum kommer ind og ser den. Så selvom man måske har lavet det hele, alle koreografier, alt lys, alt video, alting, så er forestillingen simpelthen ikke færdig, før publikum ser den. For det er først, når man kan mærke reaktionerne i publikum, som det virkelig sker noget magisk.
there enough transition? Was there enough wall? Like, was the video long enough? There was still an image. Yeah. Oh, yeah. And you have the length. Yeah, you just have to figure it out. Yeah, you have to have the length. The end of all the videos would just loop in endlessly. Okay. Yeah. So you have, I mean, yeah. Hvad er målet i forestillingen? Jeg tror, vi har svaret på forskellige måder. Det er virkelig at sige ja til at tage nogle chancer, ja til at drømme, ja til at lege, og ja til at prøve ting med kroppen, sådan rigtig prøve dem. Ikke kun at sidde og tænke på det, men virkelig kaste sig ind i nogle oplevelser og holde legen levende, nysgerrigheden. Og at det, vi vil gerne gøre med vores kunst. Mm. Ja. Ja, og specielt det fysiske, tror jeg også, ja. Det kommer meget til udtryk i den her forestilling, at det er så sådan baseret i kroppen, og at der kommer så meget ud af at bevæge sig, eller sådan, og det der med, at det kan være, det er så let ligesom at tage imod, hvis en anden krop ligesom giver en invitation på en eller anden måde til en leg, så er det på den her forestilling forhåbentlig også et bud på, hvordan at vi kan lege nonverbalt. Ja, ja, det er super. Tak. Ja. At ikke kun ord fortæller historie. Billeder, kroppe og oplevelser kan også være med til at virkelig skabe en fortælling. Og det kan børn forstå, og det kan vi alle forstå. Mm. Det er meget dejligt. Men det var det, hun sagde. Det var rigtig godt. Ja. Vi er tre, som er hele tiden på, vi skal have en afvikler. Det er Mik gør her på Nørgaards Teater, og så er det os to. Og så har vi brug for en mere tekniker for at sætte op helt scenografien. Ja. It's starting. Yeah, for sure. So then maybe I don't put it on. Yeah, that would save some time. Yeah. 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 Yeah, I think that's good. If it works, then yes. I'm also thinking, like, your weights, is there a way for them to, like, have a car grinder or something so that you can just click them on? No. Because right now it's really taking a lot of time, as far as I can tell. Yeah, we have to imagine that they're, like, stuffed animals, so maybe there's a way to sew
the weight inside the animals. Yeah, but I think even though they're animals, I think Mick has a point because you have to go around. Yeah, no, no, but it's control. Inside. If they could be sewed inside animals somehow, yeah, exactly. So that it's carabiner. Yeah. Mm-hmm. Yeah, yeah, that would be amazing. Yeah. Then just click, click. Mm-hmm. Right. Yeah, exactly. Af Diamas om 6 år igen. Ja, det ville jo være super dejligt. Hvad jeg synes med den her forestilling er faktisk, at det er så meget video, og det er så meget ligesom spektakulær akrobatik og dans op på væggen, så jeg tror, at den her forestilling kan få et rigtig langt liv. Så det kan godt være, at den bliver genopsat igen om 6 år, eller 10 år, eller 20. Med nogle helt andre mennesker, som så skal blive interviewet af nogle helt andre mennesker. Så kører tromlen. Ja, præcis. Det er vores spil. Vi kan gøre, hvad vi vil.